Jeg går langs Skjernå, der er ingen laks. Dem har de fisket hele bunden. Men jeg har lige købt årskort nede hos Korsholm. Jimmy tog mod penge, jeg betalte. Men der er ingen laks. Hvad fanden gør jeg nu? Jeg ringer sgu til Jimmy. Ja, jeg gør sgu. Jimmy tror, sagde pænt goddag til mig. Og hvad han vil gøre for at hjælpe mig? Jimmy, hvad fanden gør jeg nu? Du lovede, du lader mig kaste med det der flue. Jimmy, hvad fanden gør jeg nu? Det var i sidste uge, at vi skulle kaste en flue. På en parkeringsplads i Boris, under en bro, står mig og Jimmy, kan jeg tro. Vi kaster vores fluer hen til venstre, og jeg tager et overhåndskast til højre.